Mange, langt de fleste, føler sig i Danmark trygge i deres hverdag. Vi er ikke udsat for kriminalitet, og mulighederne er mange. Men for andre er det anderledes. Man undgår de mørke stisystemer. Man lader være med at tage S-toget. Går udenom store grupper, der er højtråbende og som virker fjendtlige. At man på den måde skal tage sine forholdsregler, det hører ikke hjemme i et frit Danmark. Det er urimeligt, og det er forkert. Og desværre er det ikke uden grund, at mange føler sig utrygge. Umotiveret overfald, meningsløs vold, og alt det, der måske ikke er decideret kriminelt, men som er åbenlyst truende og chikanerende. Dårlig opførsel, dårlig opdragelse. Det har vi i Danmark i alt for lang tid stiltiende accepteret. Og hvem tør egentlig sige fra derude over for hverdagschikane og kriminalitet? Det ansvar må vi ikke overlade til den enkelte. Det ansvar skal vi tage på os som fællesskab. Og det her, det hænger desværre sammen med en forkert integrationspolitik. Jeg siger desværre, fordi ingen selvfølgelig flygter for sjov. Danmark har givet husly og tryghed til mange mennesker, der i dag bidrager positivt. Men der er også kommet nogen hertil, som ikke deler vores værdier, som er ligeglade med det samfund, de i øvrigt ikke selv synes, de er en del af, selvom de har fået alle muligheder for det. Før valget sagde Socialdemokratiet, at vi ville sætte velfærd først. Det har vi gjort. Vi har fastholdt en stram udlændingepolitik, og tilstrømningen er ganske lav i disse år.